Her er Carlson på taget, og endda flere af dem. Nu hedder de så ikke lige Carlson alle sammen, og de er mere i gang med at rive ned end at hygge sig. Det er Snekkersten Havns arbejdsdag her i 2016, og der skal lægges nyt tag på terrassen. Hvad er det nu, det hedder sådan et tag? Det hedder sådan et plexiglas-tag, eller hvad hedder sådan et tag? Hvad hedder sådan et tag der med det der bølgeplexiglas? Ja, det finder vi ud af. Jeg synes, det er rigtig flot, at mange midaldrende mænd og lidt til kan kravle rundt på de lægter, uden at falde ned, og uden at komme til skade. Det synes jeg er flot gjort. Det ligner jo næsten abemennesker. Der er 60 friske unge mennesker her, der er i gang. Er der rekord? Nej, det var samme som sidste år. Der er udskiftning af terrassen og tag og på terrassen, og det, som der trappen, vi nævnte før. Der er maling af molehoveder og diverse støbearbejde og sådan noget. Så det er en bred vifte, det hele, der sker. Det kunne lige så godt være masten til fregatten Jylland. Så høj er flagstangen på havnen faktisk. Og folkene på havnen arbejder lige så ihærdigt med slibmaskiner, som man sikkert gør på fregatmasten. Det må og skal se godt ud. Nå, du der. Vi skal lave noget fundamentforstærkning til vores flagstang. Det er jo helt undermaneret, så ja. Vi skal prøve at se, om vi kan lave en støbeforskærning, og så fylde noget beton ned i, så den ikke... Det skulle gerne op her den 10. Så. Men det er ikke sådan lige at komme til, men det går nok. Det kan være fint nok med en flot flagstang, men det nytter kun lidt, hvis den ikke har noget at stå fast i. Og der har faktisk været fare for, at flagstangen kunne vælte i en storm. Værkstedet har afviklet det gamle oliefyr og har skaffet sig en varmepumpe. Så derfor blev den gamle tank overflødig. Men der skal mere end én tank til at lave en ny Sankt Hans Båls flåde. Gøde Niels havde for helt små penge skaffet 3 udtjente tanke mere. Det er første gang, det ikke er signeret mig for min vægt. Det er fandme godt, du ikke gik på slangkurs. Det vi er i gang med her, det er, at vi skal lave en flåde til Sankt Hans-bålet. Så det bliver jo sejlet ud af indsejlingen, eller ude foran indsejlingen hvert år. Når vi har Sankt Hans, så har vi bål derude. Så der skal laves en flåde, som det kan ligge på herude. Så det er det, vi er ved at lave. Der er nogle gamle tønder her, som vi skal have lavet, eller olietanke. Dem, der er blevet afmonteret herover, dem bruger vi til, at de kan flyde på. Og så skal de svejse sammen, så vi har noget at kan sejle Sankt Hans-bålet ud med her til maj. De 4 tanker holdt sammen af en stålramme. Det havde engang været et å til at løfte skib med. Men det er ikke bare lige sådan at flytte sådan en gang smårusten metal. Så meget behøver de nu ikke at kæmpe hen ved gavlen af værkstedet. Det er den kunstnerisk, vi er i gang med her. Og det er en trappe op fra første sal og ned her. Så en nødudgang deroppe fra, som skulle have været lavet for 10 år siden, da vi byggede om hernede. Så nu er det på tide, vi får lavet. Skal det være hyggeligt, så lad det være hyggeligt. Ja, vi skal jo have bygget læskur til smakkerne, så man kan sidde og drikke kaffe. Vi kan sidde nede på bænken der i læ for vinden og regnen og hygge os, når vi kommer ind efter at have sejlet. Ikke? Så det er projektet i år. Ja. Det bliver godt. Så skal vi have sat en lille kaffemaskine op. Så bliver det rigtig godt. Ja. Og en kasse øl under bænken. Ja. Hvor der bygges op, der rives der også ned. Det er en gammel bro fra, da der var beding her, så kunne man stå herude og styre båden ind på bedingen. Så den bruges ikke mere. Og er i vejen.
Jeg maler. Det er ret sjovt. Finder du ikke til? Nej. Det er sjovt. Ja. Jamen, Josefine skal selvfølgelig med herned, fordi at, hun går til sejling hernede. Og det er en helt fantastisk klub med nogle fantastiske forældre, der underviser i sejling. Så hvis man bare sådan kan være lidt mere med til at gøre nogle ting. Det er fordi, at jeg sejler også her, og ja, og så sådan, det gør det, at jeg bare lige arbejder lidt med. Og så synes jeg, det er sjovt også. Ja, det er klart. Altså, Josefine skal helt klart være med til at opleve, hvordan man også er et fællesskab og giver noget tilbage. Man får nogle service og nogle ting af nogle andre folk her i klubben, ikke? Så det er vigtigt, at man også ligesom lærer at give noget tilbage igen, ikke? Altså, ja, det er sjovt, men det er også sådan, at jeg ikke har nogen veninde lige her, som der kan hjælpe mig. Det er en super hyggelig klub og meget inkluderende, og jeg synes, det er sjovt og hyggeligt at være sammen om sådan nogle ting her. Selvom der var udsigt til den vanlige og øvrigt meget, meget velsmagende skipper Lapskaus for pingvinens hånd, altså Kim, så skulle der nu alligevel smøres en ordentlig stak håndmadder til de sultne håndværkere. Ja, vi skal smøre 100 stykker, for det mændene, de er altså ret sultne. 12 gange 8, 9, 10 gange 120, 30, 40 stykker. Der er vi klar på en lille times tid. Så er vi klar, dem der er lige til. Jørleif er færdig med at sejle. Jeg er altså 82 år nu, så jeg er færdig med at ligge og sejle kapsejlads og hoppe rundt på sejlbåd. Men jeg savner naturligvis havnemiljøet. Og derfor kan jeg godt lide sådan en havn som Snekkersten Havn. Det er jo en rigtig hyggelig havn. Jeg læste tilfældigvis i Nordsjællandsavisen, at der var det her arrangement. Og det var det, der fik mig til at melde mig. Så enkelt var det. Jamen, jeg er jo ny her i Snekkersten Havn og har været skrevet op i rigtig mange år. Jeg kan faktisk ikke helt huske, hvor mange det er, men det var omkring 20 år, vil jeg tro. Så fik jeg endelig en havneplads hernede, og det er jeg rigtig glad for. Og så skulle vi ud og kigge på en båd, og faldt over en LM27. Jeg har bare indtryk af, at når man ligesom kommer herned, og man har nogle problemer, eller der er et eller andet, man er i tvivl om, og man spørger folk, jamen, så får man altid nogle venlige svar, og folk prøver at hjælpe, og bliver rigtig godt taget imod, og folk kommer over til hvad med din båd, og du er da ny, og præsenterer sig, men man har bare indtryk af, at det er, at folk kender hinanden hernede, og der er en rigtig god stemning. Og så gik den dag med sav, skruer, brækjern, boremaskiner og maling. Men ingen arbejdsdag uden skipper Lapskaus til sidst. Du skal bare filme ordentligt, for ellers bliver det sagt. Ja, jeg kan lige... Hvad går du og laver, Roland? Jeg er jo udsendt for pressetjenesten, havnens pressetjeneste. Vi er jo en af de få havne, der har en pressetjeneste. Så derfor, dokumenterer vi sådan ting her. Men det her, det er jo havnens arbejdsdag. Det skal jo dokumenteres. Problemet er, at jeg bliver mobbet, fordi jeg drikker en lille smule cola i dag. Fordi jeg har lidt kvalme i dag. Har du noget med maven? Lidt for stor. Nå. Hvad synes du ellers om at gå herned og på havnen og filme og sådan? Jeg synes, at gå og filme hernede, det er faktisk rigtig, rigtig hyggeligt. Og der er mange ting, altså man skulle tro, jeg er nede på sådan en havn der. Hvad kan der være der? Men der er utrolig mange detaljer at gå og filme, og mange små bemærkninger. Her, hvor jeg lige har filmet flåden her, så der flyver den ene sjove bemærkning frem og tilbage, ikke? Og så er der en hyggelig stemning, ikke? Der er godt kammeratskab, eller hvad? Der er rigtig godt kammerat. Det virker som om, eller det er der. Man kan tydeligt mærke det rigtig gode kammeratskab.
som jeg synes er ret unikt her i Snekkersten Havn. Det må jeg sige. Tror du, det er generelt på alle havnene, eller er det kun her, eller? Ja, jeg tror nok, at de fleste havne har et godt kammeratskab, men jeg synes, det der udmærker sig ved den her havn, er, at der ikke er sådan nogle smarte folk, der kommer og siger, ja, du skal bare lige, og du skal bare lige. Altså det her, det glider sådan uproblematisk, og hvis der er nogle gode råd, at man spørger efter noget, så ved folk noget om det, de snakker om. Det synes jeg er fantastisk. Altså, det er rigtig rart. Det er trygt at være her. For alle typer mennesker, faktisk. Ikke? Det synes jeg. Man er i gode hænder hernede på Snekkersten Havn? Jeg føler, at man er i rigtig gode hænder hernede, faktisk.